Velkommen til MGP 2011. Vi skal igennem 20 numre i dag, og så når vi har nået 10 numre, så kommer der en lille pause. Tak til første klasse. Her kommer Karoline, Asta, Janne, Sofie og Nita fra 4. klasse. Jo, det var rigtig gode. Og nu til næste nummer, som hedder Out of It med Mette fra 6. klasse. I'll never be the bravest of us, crossing my fingers whenever I cross. I wish I could love without having to feel. Baby's fingers gotta burn, baby came too near. Nu skal vi se 5. klasse på scenen med nummeret Vi To. Selvom vi kan have på hinanden, og selvom du virkelig kan pisse mig af, så vil jeg altid være dit forhæld på plan. Ja, vi to hører sammen, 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 sammen. Her kommer Mia S, Thea, Victoria, Stine, eller også kaldt Biberne fra 4. klasse. My friends say I'm a fool to think that you're the one for me. I guess I'm just a sucker for love. 'Cause honestly the truth is that you know I'm never leaving. 'Cause you're my angel sent from above. Josefine med nummeret Når tiden går baglæns. Så rør mig nu, viser der går baglæns. Se mig nu, jeg kan komme forlæns. Jeg kan ikke gå en anden vej, en anden vej. Vi skal høre sangen De 1000 drømme Snap med Mia M fra 4. klasse. Præsenterer Johanne, Emma, Camilla, Nadia og Julie med sangen Alles Ola Ole. Indtil klokken 9:30. Ja, vi siger tak til 5. klasse for den dejlige mad. Og nu skal vi til noget meget mere spændende. Der kommer nemlig en gæsteoptræder. Ja, og sangen hedder Min skole kun for mig. Så nu er min skole kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig. Så nu er min skole kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig. Tak til lærerne. Og nu skal vi så til 3. klasse med lidt i 5. Med Emma, Juliane, Freja og Amalie.
som på dansk hedder 13. og fredag. Det var nok en god sang. Så skal vi til at høre sang nummer 17. I en lille båd, der gynger, og det er 4. klasse. Hvad hedder numsen på der? Det ved jeg sgu ikke. Nødudgang. Vi siger gymnastik, springer over hesten, gymnastik. Tak til Maja. Nu skal vi høre en sang, som hedder Waka Waka, og den blev lavet til fodbold-VM sidste år. Tamina, mina, waka waka, tamina, mina, sangalera, anawa, tamina, mina, waka waka, tamina, mina, sangalera. It's time for Africa, jungle, jungle, tamina, mina, sangalera, anawa, vores dejligste og eneste 7. klasse. Tag godt imod dem. Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, lige ved. Lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger fra de høj. Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, lige ved. Lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger fra de høj. Tid til, at vi skal stemme, og I må ikke stemme på jer selv. Så til vinderen nu. Kan jeg få noget trommevirvel? Og vinderen er...